Jeg har optaget den igen nu. Det her. Det er bare også et eller andet. Jeg hedder Louis, han hedder Louis, jeg hedder Aaron. Det har vi fortalt. Det tror jeg nok alt sammen ud. Og han har også lavet en video, der hedder Totte på skøjter. Her. Ikke skøjter. Ikke skøjter. Stylter. På stylter. Nå, men. Kan lave ud af det her. Vi kan lave. Kan du ikke lave? Kan du ikke lave? Hvad er det? Skal vi lave? Men Louis, skaff noget træ. Det er mørkt. Okay, så bare dæk det. Lav sætrum. Så altid når du dør, skal du komme i live igen. Så, hvis der er nogen, der ikke ved, hvordan man laver sætrum. Louis, du skrev det forkert. Jeg kan se det ude i bunden her. Louis, det er uden mellemrum. Sådan der. Og Louis, hvis du gerne vil komme tilbage, så skriv stråstreg i hovedet. Den er kiste, ikke? Gem den, fordi du ikke har ting. Bare læg det. Kun det, men ikke dine arbejdsting. Det skal du bruge. Jo, bare læg kun det så. Flot. Louis, gå ned i grotterne. Der er monster. Nå, det er rigtigt. Louis, du har ikke så meget mad. Har du ikke noget mad? Louis, læg den i ovnen, Ikke hvad? Et kød, du havde på dig. Det spiser jeg. Jo, tag den. Louis! Dammit. Nå. Jeg kender også nogen, der hedder Alex og Emils Gameplay. Den var vi lidt fan af. Vi vil gerne komme med i en af deres videoer. Men vi ved ikke. Ja, det mislykkes. Vi kunne ikke finde den nogen steder. Jeg havde ikke noget en YouTube, og han har en. Men Alex og Emil, de tjekker ikke så meget deres beskeder for nogle film, så okay. Nu, hvad er du i gang med at bygge? Nå, gør det ordentligt sådan. Nu laver et rum derinde, hvor du kan sove med en seng. Lav det flot. Jeg bare samle sten, det er et stenrum. Lav trapper ned. Der. Lav sådan noget agtigt ligesom trapper. Det er lige så godt bare kunne have mening. Vi håber gerne, I vil like den, fordi hvis I liker den, så vil vi måske gerne lægge flere videoer ind. Og hvis I gerne vil se serveren, så står den her. Bare skriv den ned. 91.182.182.25. Og vent, Louis hang den lige op igen, så du lige kan se den hele. Jeg går lige herover. Jeg kan se hele, hvis I gerne skrive ned. Vi holder den i nogle par sekunder. 10, 9, 8, 7, x, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sådan der. Tak. I må godt komme ind i den. Måske må I godt være med i en af vores videoer, men så er I nødt til at skrive på chatten. Jeg spørger lige Louis, om han har en Skype. Louis, har du Skype? Nej. Okay, så er der ikke nogen chance for, at vi kan tale over Skype. Fordi jeg har heller ikke nogen. Og Louis, hvad er det, du prøver at lave? Jeg ved ikke noget. Hvor er... Der er en boogie. Okay, Louis, nej, du skal ikke spille for smart der. Okay, Louis. Louis, det er ikke boogie-tid. Stop. Boogie, og til boogie. Hey, hvad var det, der slog dig? Mad. Louis, husk nu. Louis, du kun har et halvt liv tilbage. Du kun have et halvt liv tilbage, når det er inde i en server. Det var synd for mig. Hvor spiste du også den mad? Jeg ved det ikke. Louis, tjek om det er morgen. Nej, det er ikke. Eller det tror jeg. Eller, ja, nej. Louis, lav noget ud af de sten, du har. Men jeg får snart en Skype. Gør du? Okay. Så kan det godt være en chance for, at I alle sammen kan tale. Og mit par måneder. Ja. Et par måneder? Hvad fanden? Hvad finder der? Og
Og lidt senere, tror jeg, vi i 2'eren vil vi vise en fælde. Ja, som vi har fundet på. Den bliver nok måske sjov. Nej, det er faktisk i 3'eren, vi laver fælden. Okay? Hvad skal vi så lave 2'eren? 2'eren, det ved jeg godt. Jeg har fundet på noget i 2'eren. Nu skal i 1'eren skal bare bygge et hus, og så skal vi bare skaffe nogle ting. Og den her video, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg kan holde ud og holde det her. Den er bare 5 minutter. Nå, vi ses. Nej. Vi gør det i lidt mere tid, så jeg lige kan more jer lidt. I 6 minutter. Okay. Nu gør vi det for jeres skyld, fordi vores seere tænker også på seerne. Tænker ikke kun tænk på jer selv, seere. Tænk også på andre. Tænk på mig. Du vil ikke være nær i. Vi håber, I vil like os. Så gør det, så siger vi mange tak, og så laver vi flere videoer. Og vi ses. Nej, det vil vi ikke. Ikke ses. Hvad er det, du laver? Det ved jeg ikke. Bare, nu skaff noget sten ind i det stensted. Hvor til det stensted. Herren. Og så bare, nej, Lu, ikke ødelæg det. Læg det på igen. Kig, vent. Hold den. Nej, kig tilbage, kig der. Lav rummet større, kig. Hak sådan det større rummet. Ja. Og så bare fortsæt med det der gulv. Okay? Jeg har en idé, hvad det kan være dernede i det gulv. Diamantblokke. Du ved godt, jeg har X-Way, så jeg kan godt se diamantblokkene. Fordi der er også en flyvende diamantblok i den her verden. Den er enorm, og man må godt få 20 diamantblok hver dag. Det er bare man spørger os. Bare man spørger os. Vi er også admin i denne server. Er vi også. Hvis I gerne vil være admin, skal I kontakte os. Kun os. Ikke andre. Kun os. Okay? Godt. Os. Kun os. Kun os. Og Louis, hvad er du i gang med nu? Det som du sagde. Og jo, fortsætter. Godt. Nu det er sådan, du skulle lave noget godt. Jeg har et godt rum til det her sted. I stedet for diamantplok, så siger vi, skal lige det rigtige til ham. Skal sige, hvad? Der skal være det der. Ikke noget. Jeg holder den lige sådan her, og så kan I lige kigge. Louis, står lige stille. Kig. Okay, hej, nu slutter vi den. Hej, så mødes vi næste gang.